Georg Sørensen, vi har netop vundet 4-3 over Esbjerg efter overtid. Sæt lige nogle ord på kampen. Meget spændende kamp, og man kan kalde lidt mere en slutspilskamp, ikke? Vi kommer foran, vi får en med to, og det er træt, at vi ikke lukker den til sidst, men sådan er det. Det er nogle tætte kampe, og Esbjerg er et rigtig godt hold, men jeg synes, vi giver os rigtig godt i de her 60 minutter, selvom alting ikke lige hele tiden går vores vej, men vi bliver ved med at kæmpe, og jeg synes, vi spiller en god kamp. Der var et meget omdiskuteret mål til 1-1, hvor alle i hallen tror, der er dømt blokering, og lige pludselig så står Søren Reis og dømmer mål. Hvordan oplevede du den situation? Ja, men det er jo svært at sige, altså når spillet det går så hurtigt, ikke? Men jeg ser, at han kommer ned på den friløb, og han skyder, og jeg har den under armen og vil lade tilbage, og så hører jeg et fløjt, men det er jo svært at bedømme, om det er før han putter den i mål, eller om det er efter, ikke? Men som hvad jeg ser, så synes jeg, at han fløjter før, men det er jo ikke noget, man skal... Man, altså, når dommeren har dømt, så har han dømt, og det er ikke rigtig noget at ændre på, men ja, det er et kontroversielt mål, men... Selvfølgelig er vi trætte af det, at selvfølgelig vil jeg gerne have haft det gået den anden vej, men det er ikke noget, man skal hænge sig i sådan en kamp. Det er bare med at komme videre, fordi man ved jo godt, at dommeren, han, når han har sin mening på det, så laver han ikke om på det, når han er dømt anden. Så det er bare med at komme videre, og det synes jeg også, vi gjorde. Og det var ikke noget, man skal hænge i, og man skal bare fokusere på kampen og blive ved med at spille. Og det blev trods alt til 2 point, og vi forsvarer derfor førstepladsen. Det må I jo også være meget godt tilfreds med. Ja, selvfølgelig. Altså, som sagde, det var meget, meget intens kamp og svær kamp at spille. Esbjerg, det er rigtig godt hold, og ja, vi er rigtig glade for at beholde den her førsteplads, men der er stadig en god chat kampe tilbage, som vi bliver nødt til at tage kamp efter kamp for at beholde førstepladsen, som vi rigtig gerne vil, og det bliver svært, men det bliver spændende at se, hvordan det bliver til sidst, når playoff skal til at begynde. Og svært, det bliver det også herude tirsdag aften. Dine gamle kammerater fra Herning kommer en tur herop. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Jeg tror, det bliver en meget, man siger, ja, meget intens kamp også. Altså, Herning, de er jo kendt for at spille meget defensivt, og så tager de angrebet senere, ikke? Og vi har et meget offensivt hold, så det bliver lidt svært at forudse, hvordan den kamp bliver. Men jeg ved i hvert fald, at Herning, det kommer hårdt, og jeg ved også, at vi skal være klar for at få en sejr hjem her, som vi selvfølgelig går efter. For at blive oppe på førstepladsen, men ja, vi skal jo bare give fuld gas og til træning, og nu har vi 2-3 dage til at forberede til kampen mod dem, og det er bare, det ser jeg rigtig meget frem til. Det bliver meget spændende kamp, og vi skal selvfølgelig bare give alt, hvad vi har. Og vel også en ekstra kamp for dig, når det er Herning? Ja, det er altid sjovt at spille mod sin gamle holdkammerat, sine barndomsvenner og sådan noget, ikke? Men jeg kan godt lide det faktisk, og jeg har det meget sjovt, når vi spiller der, altså. Det giver lige en lille ekstra tand, om man ved, det er ens gamle kammerater, man spiller imod, ikke? Men ja, det bliver en spændende kamp. Er der lidt sms-drillerier kammeraterne imellem? Ja, jeg snakker lidt med nogle af dem, og lige nu der ligger vi jo, der har vi lidt forhånd, lad mig sige sådan, hvor vi slog dem ud af pokalen og sådan noget. Det er jo altid sjovt, ikke? Men ja, jeg skriver stadig sammen med nogle af de gamle kammerater, og det vil jeg altid gøre, fordi at det er mine barndomsvenner, og det, jeg er stadig for Herning af, men rigtig glad for at være her, og føler mig rigtig godt tilpas her, og så det er super. Og så her i ugen, så blev du også udtaget til landsholdet. Hvor glad var du, da dit navn det tækkede frem? Jeg var rigtig glad, altså. Det er jo altid nær at komme med landsholdet, og jeg har fået chancen her i Frederikshavn, og det er jeg rigtig glad for. Det har givet mig den spilletid til at se, at landstræneren han godt kan give mig chancen. Og det er jeg super glad for at være i Frederikshavn. Så ja, det er jo en ære at skulle spille for landsholdet, og ja, det er det. Tak for det, Georg, og tillykke med de 2 point. Jo, tak. Super.